Velkommen til Tjibale. Det er herinde, vi skal tracke chimpanser. Det er faktisk det bedste sted i Uganda at tracke chimpanser. Der findes andre steder i Uganda, på Dungo og andre steder, hvor man også kan tracke chimpanser. Men det er faktisk her i Tjibale, at man kan have den største chance, og der er flest chimpanser, der er rehabiliteret og vendt til at møde mennesker. Den gruppe, man normalt møder herinde, er på omkring 120 dyr. Man siger selvfølgelig ikke 120 dyr, men man møder måske 10, måske 5, nogle gange 15 individer. Men det her inde i skoven, at I kan se, hvor tæt skoven er. Så det er noget med at komme i et par støvler, have en vandrestav med, et regnslag, hvis det begynder at regne, og så komme ud og opleve naturen tæt på. Udover chimpanserne, så er der også skovelefant og bøffel, masser af slanger og alle mulige andre ting. Man ser dem ikke så tit, men man ser efterladenskaberne fra dem, for eksempel spor osv. Så velkommen til Tjibale. Tag med Michael Jørgensen en tur til Uganda og oplev chimpanserne helt tæt på.